Så laver jeg en lang film. Vise, hvordan man gør en kaffe. Og hvordan man spilder en sukker. Og det fik vi også lige med, det andet pige. Det der med, at du siger mandfolk. Nu skal I nemlig se, nu laver jeg en kaffe. Fint. Husk at like alle filmene, og I husker at like. Så nu ved I også det. Diana Pia Heimann, hun hoster. Så nu ved I også det. Så, nu skal jeg til at drikke kaffe. Og I må huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I netop også det. Og nu skal Brian lige ud for at ryge en morgencigaret. Lyder det ikke bare dejligt? Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive meget glad. Så nu ved I også det. Og min nabo Diana Pia Heimann, hun vil også blive glad, hvis I liker hendes film også ude på hendes YouTube. Så nu ved I også det. Og min nabo Diana Pia Heimann har fået sine morgenpiller. Nu skal hun først have piller til frokost og til aften. Så nu ved I også det. I må endelig være meget søde til at like alle filmene ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Så vil jeg blive meget glad. Det sagde til mig i går. Ja, det gjorde han. Han mente det. Ikke også, lille Diana Pia Heimann? Ja. Ja. Og vores pædagog Jakob, han skal have buksevand på vores ferie. Det er godt, han ikke kunne være syre. Så bare så I ved det, så skal vores pædagog Jakob have buksevand på vores ferie. Det fortjener godt, han at få. Så nu ved I også det. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Husk endelig at være søde at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Også hvis I liker min nabo Diana Pia Heimanns film og en anden nabo Diana, nej, så Lotte Nete Jensens film også. Så bliver de også glade. Husk endelig at like alle mine film på YouTube, også min nabos film på hendes YouTube. Så vil hun blive rigtig glad, både Diana Pia Heimann og så Lotte Nete Jensen. Så nu ved I også det. I må endelig huske at gøre det. Det er meget vigtigt, at I husker det.